Er der flere? Kommer nogen over for huset? Fuldstændig, jeg står med kameraet i hånden. Kommer I alle sammen herop, så vi kan se jer? Ja, det var godt. Jeg havde sådan troet, jeg kunne liste mig herud og filme dem, mens de legede hinanden. De så, jeg var her. Vi vil gerne se dem lege også, ikke? Ikke sådan, at vi i hverdagen oplever en masse konflikt, bare fordi de er lige gamle og søskende.
så et år eller halvandet gammel, så flyver de fleste af dem hjemmefra. Den her glasfacade inde i stuehuset.